Kender du det her med, at du nogle gange bare, du keder dig bare i dit liv? Du synes ikke rigtigt, at der egentlig sker nok, og du trænger faktisk til at opleve eller lave noget nyt. Men så smider du dig sådan lige over i sofaen og tænder for Netflix, og imens så tænker du lidt over, hvad du egentlig sådan kunne give dig til, og nyt afsnit bagdyst. Fedt, så behøver vi vist heller ikke gøre mere nyt i den her uge her. Så prøv lige hurtigt at høre med her, og hvis du kan tjekke de her punkter af på din liste, så er det altså på tide, at du prøver nogle nye ting. Hvis du ofte føler dig træt og doven efter arbejde eller i weekend, eller du ikke rigtig synes, der sker nok i dit liv eller i din hverdag, eller du nogle gange har tænkt over, at folk du kender, de oplever mere end du gør, eller du godt kunne tænke dig bare at få mere ud af livet, men du ikke helt ved, hvor du skal starte, eller du godt kunne tænke dig at få noget mere selvtillid og spænding, eller måske du godt kunne tænke dig nogle nye, mere spændende venner, eller nye venner generelt med samme synspunkter som dig selv, så er det fandme på tide, at du kommer ud og prøver nogle nye ting i livet. Og det er præcis det, som vi skal snakke om her i dag i den her video. Hej folkens, og velkommen til. Mit navn er Christian. Jeg er dating coach og tælterfotograf. Og i dag der skal vi snakke om 8 hobbyer, som gør dig mere attraktiv som mand. Og hvordan det her med at have hobbyer faktisk har en ret stor positiv indflydelse på dit liv. Husk også lige at hoppe ind og følge mig herovre på Instagram, hvor jeg nemlig hver eneste uge kommer med, hvad kan man sige, inspiration til at booste datingliv og idéer til tøjstil og dit personlige udseende. Sjov nok, så vil jeg faktisk lige starte ud med den mindste fordel ved at have attraktive hobbyer som mand. Fordi hvad sker der netop, hvis du har attraktive hobbyer som mand? Det ligger måske lidt i ordet, ikke også? Men det er altså noget, som kvinder finder attraktivt hos mænd. Og derfor så kan du med ret stor fordel spille dem på listen over ting, som du ligesom ynder at bruge din tid på. For eksempel i din Tinder-bio, eller din Instagram, eller din Facebook-billeder. Og hvad sker der så? Ja, så ser kvinderne, at du er en mand med masser af spændende indhold i livet. Altså en mand, der godt kan lide at bruge tiden på noget fornuftigt, og på nogle spændende, attraktive hobbyer. Og dermed få noget mere sjov og spænding ud i livet. Og det er det, kvinder også gerne vil have. Fordi hvad hun ikke vil have, det er en mand, der bare ligger derhjemme og fider den. En anden stor fordel ved at have hobbyer, eller ting at gå op i, det er, at du helt sikkert også vil møde andre personer, som faktisk også går op i det samme. Og derfor så kan du faktisk få en masse fede og nye bekendtskaber. Jeg er selv et pivgodt eksempel på netop det her. Da jeg var yngre, der flyttede jeg til Aarhus fra det barske og kolde Nordjylland. Jeg var 22 år gammel, og jeg kendte faktisk ikke en sjæl her i Aarhus, udover min daværende kæreste og min moster. Hurra! Jeg havde fået et fuldtidsjob i en butik som sælger dengang, så min mulighed for ligesom at møde nye like-minded people igennem en uddannelse, det er jo det typisk unge mennesker, de gør. Den var meget, meget stærkt begrænset. Så hvordan fik jeg nogle nye venner i den situation? Det gik også igennem alle mine hobbyer. Dengang gik jeg enormt meget ved Airsoft, som også er kaldt hardball. Og igennem den her hobby, der mødte jeg en masse andre, som også gik op i det. Og det endte med, at et af de mere kendte hold fra dengang spurgte mig, om jeg kunne tænke mig at komme med over på deres hold. Det hedder Team Fox. Det kan være, du har hørt om det, hvis du er inde i sporten. Men altså, jeg mødte de her gutter tilbage i 2013, og de er stadig nogle af mine allerbedste venner i dag. Vi spiller nogle gange hardball sammen, vi fester sammen, vi laver mountainbike sammen, alle mulige aktiviteter, fordi vi egentlig klikker så godt sammen. Så begyndte jeg også til CrossFit i starten af 2016, tror jeg det var. Og her der mødte jeg virkelig mange cool mennesker. Fordi problemet med de her traditionelle fitnesskæder, det er, at der går du rundt og træner for dig selv med dig selv, og oftest med headphones på. Hvis du går rundt i et CrossFit-center med headphones på, så synes man næsten, du er mærkelig. Fordi hernede, der snakker alle stort set med alle, og man hilser på, og man drikker kaffe sammen, og man træner sammen. Og det er altså også klart det bedste sted, som jeg selv personligt har oplevet, til at møde nye mennesker. Så hvis du sidder og godt kunne tænke dig egentlig at møde nye mennesker, så vil jeg helt klart anbefale dig. Gå ned, tjek de lokale CrossFit-pusher ud i din by eller i dit område. Og hvis du er lokaliseret i Aarhus, ligesom jeg selv er, så prøv lige at hoppe ned og kigge på Aarhus CrossFit. Og nej, det er altså ikke sponsoreret på nogen som helst måde det her. Det er bare et super hyggeligt og fedt sted. Og CrossFit specielt, hvis du gerne vil have en attraktiv og en sundhedsfremmende og fed hobby, hvor du også kan møde en masse nye mennesker, så prøv det. Og så er der lige en lille sideeffekt ved fede hobbies. For det jeg kunne se, der skete dengang jeg begyndte at bruge aktivitetsbilleder af mig, som dyrkede alle de her hobbies og interesser osv. Både på Tinder, på Instagram og Facebook. Jeg fik altså langt bedre og større resultater hos kvinderne, fordi de synes, det var nogle ret attraktive hobbyer at have som mænd. Fordi det viser sgu, at du går op i dig selv, og du går op i at passe på dit liv. Og så lige til allersidst, inden vi kigger på alle de her forskellige hobbies, den største og den bedste fordel ved at have hobbyer og passioner, jamen det er sgu også, at du får mere livsglæde, du får mere energi, du får mere spænding ud af det hele. Og det er ting, der er så vigtige for dig, at have noget at gå op i, fordi så vil du også blive langt mere glad på lang sigt.
og kvinderne vil også finde dig langt mere attraktiv som mænd. Og hvis du sidder og faktisk gerne vil vide lidt mere om, jamen, hvorfor det egentlig er vigtigt for dig som mænd at have dit eget liv med dine egne hobbyer, passioner osv., så hop op og se videoen, der kommer frem heroppe et eller andet sted, bagefter du har set den her, hvor jeg snakker mere om præcis det. Men nu stopper jeg også med at knævre alt for meget omkring mig selv, fordi det gider du sgu ikke at høre på. I stedet så hopper vi direkte på dagens agenda. Og det er altså 8 hobbyer, som gør mænd mere attraktive. Hobby nummer 1. Mountainbike. Og det her, det er det mine aller største favoritter. Og hvorfor er det så det? Det er fordi, du får sgu ind i hele pakken her. Du får action, du får en masse fart, du får spænding, du får motion, du får natur. Og så skal du selvfølgelig også have et par venner med og fræse rundt ude i skoven, ikke? Så det også bliver en social aktivitet. Og hvis du ikke har nogle venner, som kører mountainbike, hop ind på internettet og find din lokale mountainbike-klub. Det er der overalt. Så kan du møde en masse nye mennesker, som du faktisk kan køre rundt med, og de er altid friske på at tage nye personer ud. Ligesom jeg også selv gjorde det. Til med, så får du en helvedes masse motion, og jo, det kan godt være hårdt at køre mountainbike. Specielt i starten. Dengang mine kammerater og jeg, vi startede ud med at køre mountainbike, der kaldte vi os selv for trækkerdrengene, fordi når der kom en stor bakke, så stod vi altid af cyklerne og træk op ad bakken. Men bliv ved, det bliver bedre med tiden. Efter 5-6 ture, så kan du allerede mærke, at du er kommet i langt bedre form. Og så er det altså også en fantastisk måde ligesom at få strammet formen op på og få smidt de ekstra kilo, som du måske gerne vil af med, hvis du har sådan nogen. Fordi guderne skal jo også vide, at kvinder har altså også et godt øje til mænd, som der bare går nogenlunde op i deres form og har styr på deres krop og kondi. Og faktisk så elsker jeg også selv at køre mountainbike, fordi du kommer virkelig ud i naturen, og med al den her stress og travlhed, som vi har i dag, jamen, så er det faktisk vigtigt for dig lige at disconnecte nogle gange og bare komme ud i noget skov. Og hobby nummer 2, som også er en del af mine egne favoritter, det er træning. Og nu himler du sikkert med øjnene og tænker, oh, here we go again. Endnu en gang, du skal træne, du skal spise sundt, du skal sove ordentligt, du skal bla bla bla. Og ja, det skal du finde ned med, fordi der er rigtig mange fordele ved at træne og ved at vægtløfte. Specielt hvis du har et job, hvor du måske sidder en del stille og aldrig rigtig får udfordret din krop. Det er ikke for sjovt, at sige det, så se nu og kom i gang. Få slæbt dig ned i det der fitnesscenter, eller endnu bedre, find en kammerat, som du kan træne sammen med, fordi så har I ligesom hinanden til at holde jer accountable, hvis man kan sige det på den måde. Fordi ellers så kommer du sikkert meget sjældent alene afsted. Nej. Men når vi træner, så vil du jo også komme i bedre form, og du vil få en flottere krop, og du vil blive gladere og få mere energi, og du får altså også boostet din selvtillid, og du får også boostet dit testosteronniveau. Og det her, det er jo nogle virkelig gode, positive ting ved at træne, og så synes kvinderne selvfølgelig også, det er yderst attraktivt, når du passer på dig selv og går op i din form og din sundhed, som jeg lige sagde før. Og så ser du pivgodt uden øjne. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Dengang jeg selv startede ud med at træne for en del år siden efterhånden egentlig, der var jeg var ikke vildt glad for at komme ned og træne. Jeg skulle næsten slæbes ned i centret af min kammerat, der faktisk havde fået mig til at starte op. Men jeg kom afsted, og for at være ærlig, i dag der kan jeg ikke rigtig undvære det, fordi jeg får energi af det i et langt løb af træningen. Jeg ved, det er sundt for mig, og jeg holder min krop ved lige og holder den i gang osv. Og det er vigtigt for dig også. Fordi selv er jeg en meget tynd, høj, ranglet, spinkel fyr, uden vanvittig meget selvtillid. Men det fik jeg faktisk af at begynde at træne, og det kan du også få. Og hvis du så tænker, jamen jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal starte op med at træne, eller hvordan man gør alt det her, som jeg snakkede om tidligere, gå ned og prøv CrossFit. Det er ikke det her, hvor du skal stå med hammer og vælte dæk og alt muligt. Det gør man næsten aldrig i CrossFit. De fleste center, de har en gratis introdag, hvor du netop kan komme ind og prøve de her introhold, de har. Og derefter så har de ugentlige daglige hold, hvor der er en instruktør. Du skal ikke selv sørge for noget. Instruktørerne hjælper dig. Der er også teknikkurser, så du kan få det helt på plads, så du får det bedste ud af træningen. Bare se at komme afsted. Fordi hvis du vælger CrossFit, som jeg sagde, du møder en masse nye fede mennesker, og det kan faktisk være, at du får venner for livet. Nå, hurtigt videre til det næste så. Det er madlavning, mine damer og herrer. Og nu tænker du sikkert, jamen, nu er der helt tabt sutten. Madlavning? What? Det er da ikke sådan super maskulin at skulle stå i køkken. Forkert, fordi kvinder elsker mænd, som for det første hviler i deres egen seksualitet og står ved, at de sagtens skal finde ud af at stå og lave mad i køkken. Og så elsker kvinder selvfølgelig også mænd, der kan lave rigtig god og lækker mad til hende. Og nej, du behøver ikke at kunne lave den helt store gourmetret, niksenviksen. Men hvis du inviterer hende hjem på en lækker, fin, hjemmelavet ret mad, så er du næsten med sikkerhed garanteret en date mere med hende. Medmindre du selvfølgelig disker op med noget pølseret eller sådan noget kedeligt noget. Lav noget, der er lidt sjovere. Også fordi i dag, der har det aldrig nogensinde været nemmere at komme i gang med at lære at lave god mad. Vi har YouTube online madkurs, og endda også fysiske aftenskoler i madlavning. Det er bare om at komme i gang. Nå, nummer 4, det er musik selvfølgelig.
Lær at spille på et instrument. Det synes kvinder bare er attraktivt. Specielt gitaren er et yderst populært valg hos kvinderne. Og så er det faktisk ret sjovt og ret fedt at spille på. Og du behøver altså slet ikke blive en verdensmester i det. Det er hyggeligt, det er sjovt, og det er dejligt afstressende at kunne spille musik. Og så samtidig så går den altså også rent ind hos kvinderne. Det kan jeg godt garantere dig for. Når jeg for eksempel har haft en date hjemme hos mig, så er der rigtig mange kvinder, der har spurgt, om jeg ikke lige vil spille en sang for hende. Cheap tricks, oh yeah, men det virker, og det er ret sjovt. Og du kan nemlig også lære det online. Min gamle roommate Markus, han er selv guitarcoach, og der så jeg faktisk, hvor lidt der skal til, for man faktisk kan lære som helt nybegynder eller lettere øvet, og faktisk kunne begynde at spille nogle sange ret hurtigt. Nummer 5, det er at rejse, og generelt bare komme ud og opleve mere. Og kan man faktisk sige, at det her med at rejse, det er en hobby? Ja, det kan du godt, for du kan aldrig rigtig opleve for meget. Du kan altid udvide din horisont, du kan altid lære nogle nye ting. Fordi når du rejser rundt i verden, så oplever du nye kulturer, og du lærer nye mennesker at kende, og du vokser selv som person. Og samtidig så er det her med at rejse altså også noget af de fleste kvinder, de elsker. Specielt hvis du synes, at dit liv ligesom har stået meget stille på det sidste, så kan det faktisk godt være, at du trænger til at komme ud og rejse noget mere og opleve nogle nye ting. Hvis du gerne vil have billige rejser, så kig ind på dem, der hedder Rejsespider eller Rejs 365 ind på Facebook. De har mega billige rejser. Og nej, det var ikke sponsoreret. Det var bare et godt fif. Hobby nummer 6, det er klatring. Det er, hvis du godt kunne tænke dig at prøve noget helt nyt, som du måske ikke har prøvet før, så er klatring en ret fed ting, fordi det er lidt adventure-agtigt. Du får også rørt dig, der er spænding på, og så er det faktisk skide sjovt. Og de fleste byer i dag, de har efterhånden nogle klatrecentre. Og det er egentlig også en god måde at møde nye mennesker på. Det er alle de her hobbyer faktisk lidt. Og det samme gælder for hobby nummer 7, som er løb. Hvis du overhovedet ikke får dig rørt, så er løbetræning en rigtig, rigtig god aktivitet for dig. Fordi du får motion, du får frisk luft, du kan ovenikøbet opleve natur, og du kan altså også møde nye mennesker, hvis du for eksempel løber i løbeklub, eller bare finder nogen at løbe sammen med. Og hvis du gerne vil pimpe det lidt op, hvis du ikke synes løb er helt vildt sjov i sig selv, så kan du træne op til et maraton eller et decideret OCR-løb som Nordic Race, eller hvad det nu skal være, hvor du skal igennem alle mulige forhindringer, og så er det sådan lidt mere mandagtigt. Og jo, helt sikkert, det vil være hårdt og måske lidt kedeligt i starten, men sådan er det med alle former for motion. Bare se at komme i gang, få købt noget ordentligt løbetøj, og så give den gas. Og den sidste og 8. aktivitet, det er fotografi. Og det er jo noget, jeg selv går enormt meget op i. Og det kan være virkelig sjovt, det kan også være virkelig spændende. Og specielt fordi vi har så gode smartphones med nogle ret gode kameraer i dag. Så det har altid været nemmere at komme i gang med at lære fotografi. Og kvinder synes egentlig også, det er lidt spændende, fordi der er noget artistisk, noget kunstnerisk over det. Så hop ind på YouTube, how to do mobile photography, how to do photography. Se dem igennem, og så brug appen Snapseed til at redigere dine billeder med. Det kan du altså lære på 10 minutter igennem et par YouTube-videoer. Hvis du synes, den her video den gav dig noget godt, så husk lige at smide en thumbs up, tryk på subscribe og tryk på den lille knap ved siden af, så du får en notifikation næste gang, jeg smider en video op. Så det her, det er jo altså 8 attraktive hobbyer, som du kan have dig som mand. Og jo, der findes selvfølgelig mange andre derude, men det her, det var ligesom, min forslag. Så prøv noget nyt i dit liv og tag noget ansvar og sørg for ligesom at få noget spænding ind i dit liv. Få noget energi, og det vil du altså takke dig selv for senere, og det vil kvinderne i hvert fald også takke dig for. Giv den gas.